Godt nytår alle sammen. Her kommer en lille nytårstale fra Museum London Falster til alle sammen. Så har vi overstået endnu et coronaår på museet og i museumsverdenen, Men det er heldigvis ikke det, der er det største og det mest overvejende indtryk af 2021. Der er nemlig sket rigtig mange gode ting. Vi er kommet i gang med rigtig mange gode store projekter. Og vi har haft en masse glade gæster. I den her nytårstale vil jeg ikke dvæle ved det gamle år, men mere se fremad mod 2022 og alt det gode, der er i vente der i april måned kommer årsberetningen for 2021, og så kan man jo læse meget mere om året 2021 der. Ligesom i 2020 var planlægning også en meget svær disciplin i 2021. Vi har dog ikke haft så mange aflysninger, som vi havde året før. Vi er blevet lidt klogere på, hvor vi skal lægge vores aktiviteter, og vi kommer nok til at regne med, at december og januar, det er nok ikke gode måneder at være museumsaktiv, hvis coronaen fortsætter i nogle år endnu. Vi har til gengæld gang i mange store aktiviteter, Dels arbejder vi jo med et museum nede på havnen i Nykøbing. Vi er super glade for den flotte placering i havneplanen, som arkitektfirmaet CF Møller har tegnet. Vi regner lige nu på pris og på størrelse, og så er det vores mål at vi gerne skulle i gang med nogle fondsansøgninger i år. Vi er også i gang i havnen, havnebygningen i Nakskov. Her arbejder vi med formen på den udstilling, som skal være det sted, turisterne mødes når de begynder deres oplevelser i Nakskov og i Nakskov Fjord, eller ved Nakskov Begge opgaver er store, tidskrævende og enormt spændende. Så arbejder vi også med udviklingsplaner for Revnormuseet og for de gamle huse, altså Frilandsmuseet i Maibo. I 2022 vil der være en god grund til at genbesøge Lola-udstillingen i Majbo. Der åbner nemlig en ny udstilling i forlængelse af den. Den handler om fiskeri i stenalderen og i 1900-tallet. Og så arbejder museets medarbejdere også på en kommende udstilling om Majbro By. Den kommer til at ligge nogle år frem i tiden. Udgravningerne i forbindelse med den faste forbindelse til Tyskland, de fylder stadig rigtig meget her i huset. Men nu er vi ved at tage hul på det store forskningspotentiale, der ligger i materialet. I juni afholder vi derfor en international konference om udgravningernes muligheder og potentiale. I det hele taget har museets arkeologer faktisk lynende travlt. I vil kunne møde dem mange steder i år. Vi kan godt mærke, at der er vækst her på øerne. Der bygges meget, og det giver arbejde til museets arkæologer. På Frilandsmuseet satser vi på, at der kommer dammtræf i år. Vi har jo haft nogle år uden på grund af corona. Og ellers er der fuldt program med aktiviteter hen over sommeren. På Reunlå museet er der kommet gang i det gamle komfur nede i køkkenet under det store hus. Det tiltrækker rigtig mange gæster har vi opdaget. Vores moderne industrikøkken i kælderen er nu også klar, og det betyder at vejen er åben til en lang række af nye aktiviteter på Rønnormuseet. Når vi slår dørene op til sommer, vil I også opdage at vi er i gang med at få fornymale nogle af stuerne, og der vil blive indrettet på ny. Sommerens store tema på både Rønnormuseet og i de gamle huse vil være døden. Og et andet stort projekt i 20, som startet op i 2020 er madprojektet Ejen. Takket være et fint samarbejde med Nordea-fonden, er Museum Lolland Falster og madsfirmaet Kost i gang med at få indsamlet den kulturhistoriske viden om mad på Lolland Falster. Og sammen med selv og en række fødevareproducenter er vi ved at få udviklet vores egens specialiteter og egens retter. Projektet løber over tre år, og i 2021 var der premiere på en lang række af madaktiviteter i forbindelse med egen projektet. Der var både for skoler, og der var for kokkeuddannelsen, og der var for museets gæster i det hele taget. Og der var en meget stor søgning på aktiviteterne. Mange af dem var udsolgte. Flere af de arrangementer, vi har lagt op og planlagt til 2022, er faktisk også allerede udsolgte. Så et rigtig godt råd er, at hvis du falder over et egen arrangement, hvor der er billetter, så skal du slå til med det samme. Der er virkelig fart på billetsalget der. Fælles for alle arrangementerne under egen er, at man får en masse ny viden, og det smager utrolig godt. I Nykøbing vil du have mulighed for at besøge Museum Obscurum stadigvæk, den gamle købmandsal og turistinformationen. Flere har talt om, hvad der skal ske med Sarens hus, og synes, at det er synd, at restauranten er lukket. Det synes vi også. Men i corona har det ikke været nemt at være restauratør, og det har heller ikke været nemt at starte noget nyt op i den branche. Vi har dog benyttet ventetiden til at få et helt nyt køkken, og lige om lidt bliver der lagt et nyt gulv i den gamle hjørnestue, hvor Sir Peter han spiste sin mad. Vi bruger huset selv. Der har været masser af skoleklasser i køkkenet, og der kommer en række foredrag og egenarrangementer arrangementer her i 2022. Så det er muligt at komme på besøg og gense stedet. Og så må vi se, hvad fremtiden byder på for Sarens hus. Museum Lolland Falster har i 2021 fået en ny hjemmeside, der kan I følge med og se, hvad vi laver af spændende ting og sager. Og du kan også tilmelde dig nyhedsbrevet, og du skal bare klikke forbi www.museramilanfalster.dk. Godt nytår!